Halløj, og velkommen til. I dag spiller vi Fortnite, og det gør vi sammen med Jesper. Golden Jay, som han også er kendt som. Og vi spiller det her Unvaulted. Og det er et rigtig grinerende game mode. Klart, det er mine favoritter. Det, der dog er med det, må det sgu også være duo, men det er ikke skilt med smashmaking, så det gik nok. Det, der er med det, det er, at det er ikke optimeret til den her sæson. Det er stadig, som det var i sidste sæson, så det vil sige, man skal forestille sig, at man var i sidste sæson, så det, der var Vaulted der, det er med. Så det vil sige, at Charleston er for eksempel med, stadig med i det, fordi den var der ikke i sidste sæson. Sammen med Tech, Pump er ikke med, fordi den var der i sidste sæson, osv. Ja. Men der er stadig nogle sjove våben at lege med, og items og sådan nogle ting. Og vi fik der et par wins også, så ja, det gik meget godt. Så enjoy the video! Jeg tror også, at Kids Launcher der, den er med i det her. Man kan vist få den i airdrops. Det kunne man i sidste sæson, hvis man var heldig. Så snakker vi. Ja, det er det. Og der er også hunting rifles nemlig. Så altså, bare der. Der er det jo godt game mode. Der er det jo godt game mode. Hvorfor er det røde taget? Jeg har også fået en boo. Jeg har fået en trap. Åh, traps. Ej, nej. Dem elsker jeg. Jeg tager en busk på. Det kommer til at fortryde, men det sikrer mig mod skud. Ramt den af. Ramt 215. Nice. De løber bare ind under. Knocked en. Nice. Tor for cracket. Fed. Very nice. Der er nogen inde i huset, det er sådan, at jeg kører lige herover. Oh, what? Ramt en. Hvad? Hvor? Der er en, der grapplede herovre. En snemand. Åh, fedt nok. Det er fed. Bare ikke, hvordan rammer det. Er det dig, der bruger den der? Nej, han knockede sig selv. Wait, han fik eller? Åh, jeg vil shake'er. Nej. Jeg nåede at shake. Sådan. Det er muligvis sniper. Ja, der er muligvis andet hold, men de sidder oppe på et lille hus, så det ligner ikke, de charger. Ja. Jo, måske. Jeg stikker den. Nej. Jeg tror faktisk, der var kort tid. Wow, okay. Jeg kan overhovedet ikke sende mig i nærheden. Ja, jeg er ro på. Lægger også det i skærmen. Nå, jamen jeg kan se. Du rammer ham nærmest igennem to træer. Ja, og det var bare fordi, jeg ville gå ud af bilen, og så skød den bare selv. Voldsomt. Jeg hørte, der er en, der gik ind i den. Yep, jeg tog. Der er en nok. Han er på Wii. Okay. På Wii? Ja, han hedder Crystal på Wii. Der er en cracked. Ja, hvor er han ikke død? Kom op. Det er nok. Der er en banan, der løber rundt eller sådan. Okay, what? Jeg er meget lige. Knocket. En. Der er nok en mere. Ja, jeg smed min chart for den her. Jeg vil lige prøve den. Der er kun en tilbage, tror jeg. Jeg kan vifte op på dem og håbe på, at de ikke har alt for godt våben. Det kan vi godt. YOLO. Ja, det er det portet. Hvor er det? De bygget base. Nej. Jo, de er kun to. De er kun to. De rifter. Nej, rifter de også. Åh, de er bange. Vi er ikke glad for det her. Vi kom til den anden heller ikke. Jeg lader dem. De rifter. Oh, wow, de rifter. Ej. Alle sammen rifter. Nej. Cracked. Okay. Nice. Den var bare for first shot accuracy med det samme, den her. Ja. Så han bare... Wait. Han rifter også! Hvem havde set den komme? Alle de rifter. Den rammer ikke. Røg, der er nogen på... det der tag, tror jeg. Og de har bygget væk der også. Jeg trapper ham. Se nu. Ej, han kom ud! Nej! What? The beast. Mig. Kom ind til mig. Ja, han er død. Åh, han ramte den ene, men så nåede han ud. Ja, ja. Det er nemmere bare at skyde. Kommer nok godt. Nej. Den der gerne er med, faktisk. Ja, det er sjovt. Det kan godt være, at de har fjernet dem siden sidst. Eller,
Jeg har den nok ikke. De er nok bare meget, meget rare. Oh, han, wait, han er tæt på. Øj, den lukker. Hvordan fanden kommer han herovre? Cracket? Har vi noget? Ja, ja, ja. Han har en grapple. Åh, oh, det bliver svært. Vil du have det, en? Jeg har en. Jeg har tre. Okay, jeg har to. Hvad får du to igen? Du er bedre til at tage mig. Hvor tror jeg ham? Så også blive for æg. For det er også connected, ja. Yeah. Nevermind. Kan du komme op? Nej! Nej. Han var til ham ud. Jeg troede, at han prøvede shotgun mig på vej ned, så prøvede han bare at ramme med en grappler. Jeg venter lige sådan, til du kommer helt op. Og så hører jeg bare den der grappler, så tænker bare, åh nej. Jeg ved ikke, hvordan han ikke redder sig selv, fordi han burde have ramt en væg, og så taget noget af faldet. Men... Ja. Der var en vej for ham, og det var nedad. Og han troede jo, han havde en rift ligesom alle de andre. Nå. Jeg tænker stadig på den der inverted mouse challenge. Det er den værste, jeg har lavet, fordi bagefter var det stadig det inverted, man gjorde. Ja, yeah, true. Hjernen, den husker sådan lidt for meget. Og heldigvis, yeah. Der tog ikke mere end et par games, så var det sådan nogenlunde tilbage igen. Men, yeah. Men det var... Ej. Hvis man skal prøve en challenge, så er det helt klart, at man skal spille nogle timer i. Ja. Måske ikke, der er nogen, der spiller sådan rigtigt. Altså, sådan gjorde man jo sådan for lidt nogle år siden. Den gamle gamer, og de spillede næsten alle spil med inverted mouse. Ja. Det forstår jeg ikke. Nej, det forstår jeg ikke. Så den er rest, så... Nej, det er ikke på hold. Nej. Wow. Jeg har måske stadig begge til at komme med den. Jeg kan så klinge og stær, hvad får du ud af det, med? Han nodded mig. Han riftede. Han riftede. Hvem havde set den komme? Det sker jo kun hele tiden. Jeg kan ikke reset det. Jeg føler, at Rift jo godt spawnen 50% mindre. Ja, det vil ikke gøre noget. Nå, men jeg har et back shield. Sådan, jeg har hans løb. Prøv altså lige den her drum shotgun. Den kan muligt være dårligere end tag. Der er også bare nogen, der har den over side. Ja. Arh, den larmer, den sluger bare shotgun skud. Okay, jeg ved ikke om det er en... Jeg blev riftet. Nej! Han er 30 eller sådan noget. Okay. Bomben chok. Okay, jeg kommer lige ned. Du har aldrig en rift, som alle andre, så? Så... Ja. Hvad er det hurtigere? Men der er vi ikke. Nope. Wait. Dobbelthæk. Og bilen. Sådan det er. Eller... Måske ikke. Ej, kom. Jo, vi kan se. Okay. Sådan. Nu har du bare været noget godt i. Altså, det er okay. Men jeg vil hellere have en hunting. Grown, så har jeg været skuffet. Ja, det er godt nok været rip. Jeg har en no-scope ham, men det var ikke i hovedet. Oh. Hans venner kommer i en bil, tror jeg. Jeg har en trap, hvis de gerne vil ind. Hvorfor? Jeg kunne ikke sætte det. Wait, det var ham! Jeg tænkte, du var dig! Det var ikke dig! Sådan. Havde du lige skudt din skar, eller hvad? Eller skudt du bare en gang? Jeg tror, jeg havde et skud. Jeg var godt ramt, da. Og så har han... Ej... Hvad? Kom da, hold på! Den kommer sent! Ej, det kan du ikke. What? Han fik jeg rocket ridede. Amen. Hvad kommer de der for? Jeg fik den ene dag mere. Jeg kan skud. Han har ikke sagt, at han har fået lidt ud imellem. Han startede med charge, så tænkte jeg, okay, det er meget godt. Og så skifter han bare til den her drum shotgun lige bagefter. Oh. Nej! Nej. Ja, jeg tror ikke, han kan lide mig. Det tror jeg heller ikke. Ja. Og der er I med? What? Sidder man der FG? Hvad laver han der? Jeg kan ikke skudt den der. Der er ikke nogen match heller. Vi løber. Kør. Go. What? Jeg fik et chok, mand.
den vej. Ah. Han er død. The Great Escape. Ja. Caddy's Launcher. Hvor er det ikke den til at komme væk så? Man finder den sikkert deroppe så. Nej, jeg har fundet den i et airdrop før også. Jeg tror bare, det er, man skal være heldig. Ej, den er jo skørt. Det er den virkelig. Det er klart, det er en af de sjoveste mythic items, der har været. Ja. Rappleren, den var ikke lige så sjov. Nej. Nej, PG. Ej, det virker ikke, der var nej, det gør det ikke. Nej. Okay, vil du have den? Sure. Hvorfor virker det ikke? Er man ikke op, eller hvad? Nej. Nå. Du kan prøve at skyde, og så sende dig selv afsted. Oh, det går jeg an, for der er en nakke der. Nej. Nå. Wait, han sidder med en quad launcher her. Oh. Wait. Han holder i bund nu. Han har også en. Den ene af dem i hvert fald. 30 hvid. Oh, okay. Er det en quad launcher? Nej, du har ham den anden, der hedder den. Jeg tror ikke, det var ham der. Ej. Mors missionen. Ej, han hopper ikke. Kom tilbage. Nej. Ej. Han er ramt 67. Oh, okay. Er du. Nice. Så er der en launcher til dig også. Og alle sammen har en rift. Ja, ja. Sådan statistisk set, så tror jeg, der er i hvert fald nogen af dem, der har. Den lame. Altså, nu vil jeg ikke være sådan en lyseslukker, men sidst der det var der, der var der ikke match i lamerne. Nej, men der var rocket ammo. Okay. To stykker. Ja, det er bedre end 0. Du skal se positivt på det. Vil du have det? Nej, tak. Nej. Det er så gift op. Det har jeg også. Jeg gør det. Nu skubbede den ene, men han døde ikke. For han fuld liv. Nu skubbede den anden. Han er heller ikke fuld liv. Au. Jeg blev lige deleted den hemmelsen. Det er godt. Vi har Yeet launcher. True. Han dog. Nice. Er de flere traps derinde? Traps? Nej. Nope. Jeg er nødt til lige at være sikker. Se den nu. Ja. En anden, han er hvid ham der. Det der, man. What? Nej. Why? Men det døde ikke til fall damage. Nej, det gør det ikke. Skal bare det hele holdet ud i zonen. Sådan. Og den ene havde grabbler, men så mister han det første skud, så han kom ikke ordentligt ind. Det er så sad, når man gør det. Oi. Dejligt ved de her skillbæs, når det ikke er med, fordi... Ja. Det minder lidt om på det gamle map, hvor man godt lige kunne møde sådan en kæmpe bot til sidst. Ja, og det er altså bare sjovt. Ja. Nu hvis man møder en bot til sidst, så er det jo en decideret AI, så det er jo ikke en dårlig spiller. Det er jo ikke sjovt. Nej. Hvis man giver mig et win, og danser med ham, så er det meget sjovt. Det kan også sige, Jesper. Jeg har givet mit en win back. Jeg kommer ikke til at give flere win back. Det gør jeg ikke. Jeg var stolt af dig, da du gjorde det, det må jeg indrømme. Ja. Jeg havde det også mentalt hårdt, meget bagefter. Og jeg sov overhovedet ikke den nat. Traumer. Wait, er der helt hold af lander, eller hvad? Ja, tre mand. En double barrel. Altså, den gør mere damage end tag, den tager jeg med. Hvor jeg dør nu. Der er en double barrel, det er lidt... Risky det her. Okay, 120 alligevel. Nej. Jeg står bare, jeg lavede et hul op bagved. Jeg har en flint nok nu. Nice. Jeg lavede et hul om bagved. Og en deal. Og så kiggede jeg bare ned, mens han prøvede at turbobygge. Ja, de smadrer meget det her dynamit. Mig noget godt. Okay. Så det der med, at du blev irriteret over, hvis du kun fik den der i dit airdrop. Ja. Ja. Det skete nu. Ja, det er skam. Nu det man kan sætte den på, der er de meget dejlige. Jeg elsker at bruge balloner mod ham den sidste, der var tilbage, hvis han havde Infinity Bladen. Nu er det sjovt. Det er rigtigt. Lige det var også, det var også rigtig det eneste counter, der var mod den. Det var virkelig åndssvagt. De kunne ingenting gøre, det var så sjovt. Og den ene i det her game mode, den er da også håndvold, eller vold, det hedder der. Ja. Ja, den er meget godt. Tilbage med den. Det er godt nok sneaky, det der. Så er der børnebander på. Ja. Så nemt. Det er faktisk godt til mig, tror jeg. På nogle af mine match. Det er meget godt, når man kigger tilbage. Jeg kom til at trykke en forkerte knap. Jeg skulle trykke X, så kom jeg til at trykke S. Og ved at hoppe ud over og lave backflip. Men ja, det render, det ser faktisk lidt spøjst ud. Jeg kan lige prøve at se. Jeg bygger det. Det er stressende, det her. Ja, det skal ikke være en det der, Jesper. Det er all you. Føj det hen. Jeg kan ikke se skuddene.
Ja, det får vi nok ikke. Åh, nej. Nej! Åh. Crack. Det er lidt. Håber, de er glade. Så, ny Skybase. Okay. Så er det allerede. Ej, men altså folk... Åh, nej, jeg skal reload. Ja, det skal vi også. Nej. Ej, det er da også træls. Hvordan? Ja. Kan du trappe den sidste øje? Ej, nej, det gjorde han ikke. Den der proximity. Den er stor. Den er lige nok. Ja, det er den også. Her nu. Ej. Ej, det er... Jeg er ikke der, mand. Åh, hvis du har fået ham på det der. Nej. Åh. Nej. Han har 5-1. Ej, godt vildt. Det kunne, so close. Det kunne virkelig være sjovt, at du døde hans strat. Ja. Der er noget lige akkurat at bare se en og tænke, shit, jeg skal på den anden side. Okay, folk er folk er opmærksom på Skybase i det her. Super. Ja. Og lander her. Han er smaget ud. Okay, nice. 118 i hovedet. Au. Shaker. Vi kan rip. Ja, lad os gøre det. Jeg kommer lige her. Hvad var det så? Hvordan det er? Men det er nok ikke ham, der åbnede airdroppet. Han er disken. Åh, nej. Nej. Nej, han er tilbage igen, han er tilbage igen. Nå, okay. Så han har det ikke så godt. Ja. Men han tabte. Okay, han tager bare fighten op. Super. What? Det er sådan, at jeg tog. Knocked en. Okay. Oh, okay. Nej, der er også sådan en dum slapzone ting. Jeg prøver også lige en offhjert hjert ud her. Hvem kan du gøre det her selvfølgelig? Længe mats. Nej, vi har ikke længe mats. Nej, kom ud. Det er meget fedt, meget fedt. Ja. Nice. Der kommer flere nu, ingen mats. Ja. Rap for mig. Ja. Nej. Jeg kan bygge én væg. Nej, jeg kan ikke, jeg har skudt den. What? Den skød ikke? What? Men der er ikke nogen match i, så det kan være lige meget. Det er helt sad, at jeg ikke har lyst til at gå efter en lama. Det føles forkert. Ja, det gør den nemlig. Men det kan være, at vi måske skal have nogle rockets fra den. True. Det kan den spawn. Ja. Wait, der er I på mig! What the? Okay, I'm course, let's køre. Egentlig ikke... Hvad siger du? Laser 12 meter i sekundet. 12 meter i sekundet. Yep. Hvad betyder det? Det blæser det. Og det blæser? Nå, okay. Hvis du siger, du læser 12 meter i sekundet, jeg tænker, hvordan læser man 12 meter i sekundet? Okay, det giver okay, det er meget god mening nu. Okay. Ja, hvad vil du sige? Ja, hvad var det egentlig, jeg ville sige? Nej. Jeg glemte. Det var det. Han lagde mig mere. Altså bare kongeloadout, der kommer hjælp, så jeg kan godt fælde. Der er en AK og to crossbows. Fire crossbows. Nej, tre crossbows. Åh, husk med crossbow. Ja. Det er meta. Jeg kan måske ramme en. Jeg ramte en med crossbow. Se, du er derefter godt, du fik crossbowen. Han har fået en charge on SMG. Okay, super. Wow, jeg er slidt. Det er også. Nej. Nej. Hey. Okay, what? Man skal... Hvad er det? Den er helt vildt. Og den skyder langsomt. Ej, du er lige ved. Nej! Du er ved at ramme ham. Ja, men det var ikke tæt nok. Der er en sådan en herinde på. Great. Jeg kan ikke skyde airdrops ned med den. Du skader 1. Det skader 1. Åh,
Okay, så den skal faktisk bare bruge 57 skud, men så er den der. Okay, hej. Åh, nej. Okay, hvordan skader jeg ikke mere der? Okay, det er måske et par stykker, der gør mig her. Prøv at komme. Jeg kommer ned. Jeg er klar med det. Hvis du kommer helt ned, så er der måske et traps, der løber ind i. Ja, jeg nåede den ene. Nice. Han løber i trappen. Der er en til. Død. Ja, han løber også ind i trappen. Og to løber ind i trappen. Ham den ene, han tog lige sådan et step frem. Og så tror hans mate, han skreg efter ham og så gik han tilbage på blot blev ham. Åh, jeg skal lige prøve noget. nu er jeg også nødt til at gøre det, Jesper. Det kan godt være, at jeg skal have et risk, ja. Oj. Jeg siger ikke, at jeg ikke havde set, at der ikke var noget floor der. Men jeg overlever med 2 HP. Sådan. Oj. Det går skide godt, det. Det bliver lige kort ud. Bling, bling. Nej, det gør det ikke. Det bliver rent. Nej, det bliver... Dagens highlight, det... Det fortjener at komme med. Mhm. Cracket en. Nok en. Åh, det er ikke min... Åh, okay, han er. Nok en mere. Før jeg ved bare med... Knocked. Nice. Jamen, ingen 100. Nej, jeg missede ham. Ej, han sætter sig i busken. Åh, nej. Han er ramt 100. Knocked. Kommer ind til. Hvor kommer han til? Oh, han er død. One more. Nice. Wee, wow. Så lige prøv, prøv lige at holde den ene væg. Hold den her væg. Ja. Så bare hold den af tre, hvis du kan. Ja. Så hold, så tager jeg break. Okay, det var... det var lige meget. Okay, nu kan jeg huske det. Sådan. Oh. Fancy. Du har en lav penge, tror jeg. Jeg har lige nu på 21. Det er faktisk okay det. Ja. Og så derfor, det var sådan meget fedt. Ja. Ja, han kommer til at dø i stolen om det. Stol bag. Ja. Lige der med det der. I har den sgu. Ja. Hvem af dem er det? Jamen bag mig. Okay, han skal dø. Han falder ned nu. Ja, han er knocked. Okay, så skal vi lige have firstet ham. Hvor er han? Ja. Det er jo ikke ved solen, det her måske. Det er måske ikke så. Moi. Ja, men han skal altså lige have et par forsøg med den her. Ja, man skal lige varme op. Wait. Jeg prøver at fjerne. Ja, Jesper. Nej, vi er godt. Glem mig, glem mig. Slet ikke, hvad går galt. Slet ikke. Mate, jeg skal lige reload. One hand. Han er ramt. Ej, så døde han ikke af det. Ej. Han er lige der. Ej, op. Nej. Er vi gode? Jeg tror lige er ordentligt. Ja, er vi gode. Bare roligt. No, yeah, no problem. Hvordan? Okay. Han er under den ramte der. Så du skulle op, så kan jeg ikke ramme den. Yeah, nej. Okay. Prøv igen. Jamen, der er ikke plads. Jo. Ja, nu. Nej! Mate! Okay, sidste. Wait, okay, du fik ham meget langt ud. Han er derude. Han er... Kommer han ind? Han står bare ude og begynder at skyde på. Er han inde? Nej, jeg skulle tage pickaxe ham. Nej. Han var... Havde han ikke så meget, ville prøve at skyde. Han altså, døde. Han døde. Sådan, altså cirka her, hvor jeg står nu. Han var... Ja. Og han følte lige for at bruge 3 sekunder for lige at ramme mig en gang. Man kan sige, at jeg havde muligheden. Men ja, jeg er lidt rusten på trickshots, åbenbart. Åh. Ja.